Philip Ilum Klint server. Af 0. Spil. Og det er Philip Ilum Klint tættest på kameraet, som starter med at save. Fejl. Og tager det første point. Og Philip Ilum Klint, han har nærmest ikke nået at få en pause i dag. Det er allerede hans tredje kamp. Han stiller både op i herresingle og i herredobbel. 2. Og går videre i begge kategorier. Så det her, det er anden runde kampen i herresingle, og så om et par timer, så skal han også lige på banen igen og spille anden runde kampen i herredobbel. Så det er en travl herre. Det bliver en damedobbel. 1, 2. Og en travl herre har jeg også fået ved siden af mig. Han er nærmest hoppet direkte fra banen, hvor han selv har været i aktion sammen med Rikke Søby, hvor det desværre blev til et nederlag i 2-1, kan vi jo godt sige, når du sidder her i hvert fald. Ja, det lad os da holde med det. Christoffer Knudsen, min ekspertkollega, har joinet mig til denne her herresingle. 2, 3. Håber, du har fået pulsen lidt ned. Jo, altså, ellers så må jeg bruge de næste 5 minutter på det. Det største ønske, jeg har, det er, at det bliver lidt mere spændende nede i den her herresingle, end det var for mig selv dernede, og det tænker jeg. Det er meget selvreflekterende. Ja, der skal jeg ikke så meget til. Det var ikke helt spændende, der var ikke helt nok i bagagen i dag til at være 4, med dem. 2, ja. Og det bliver også spændende at se de to herrer, hvor meget de ligesom kommer med fysisk. Nu kom jeg ind på før, at Philip ligesom er i gang med sin tredje kamp i dag. Og Mads Juhl Møller har kun været i gang i herresingle, men til gengæld så var han altså ude i en drabelig træsætter på en teamspil mod Christoffer Vittoriani. Så selvfølgelig har han været kortere tid på banen, men der bliver også investeret kraftigt i den herresingle, vi så tidligere. 2. Men indtil videre er altså Philip Klint, der har taget føringen 5-2. Her ser vi, der blev holdt igen. Det glæder mig lidt til at se, om Mads Juhl Møller, han kommer til at tage det net. Det var vi lidt inde på i hans første kamp, at han spillede virkelig meget væk fra nettet. Og her har vi allerede set nogle gange, at han bare går op og holder igen. Så han har jo det her hårde smash, som han meget gerne skulle have ind i sit spil. Og det er altså en kombination af at være på det net og forholde nettet og få nogle løft. Ja, det var netop det, han havde succes med i tredje sæt, da han ligesom gik over til det. Ja, altså han fik virkelig, og det han tvang også Vittoriani til at løfte rigtig mange gange i pressede situationer. Og så kommer de her løft med dårlig kvalitet. Og det udnyttede han i tredje sæt. Flot rykket til nettet af Philip her. 3. Flot cut ned foran Philip. Og det er netop det, han begyndte at gå lidt mere over til lidt mere variation i sin slag i løbet af sin første runde kamp, hvor han havde meget powerful smash, nærmest udelukkende i det første, lad os sige, halvandet sæt. Og så spillede lidt mere variation og tog lidt af farten af boldene. Så ud til, han fortsætter lidt med det. Altså når han finder den helt rigtige balance, her ser vi også et stik. Han finder den rigtige balance i, jamen, hvornår skal jeg cut, hvornår stikker jeg, hvornår laver jeg hårdsmas. Så er det, at man ender med at blive lidt nulstillet. 5-7. Hvis man ved, der kun kommer hårdsmas, ja, og man ikke har fået nogen i maven endnu, jamen, ja, så er det næsten en 50-50, om man skal gå til højre eller til venstre. Og man behøver ikke overveje, om man lige skal lidt frem, eller man skal til at ændre i et forsvingshop for at rykke frem til et kortere cut. Og sådan. Philip. Og så er det, at man kan køre kontra og være meget mere ovenpå.
Det ændrer ikke noget. Jeg står langt fremme her. Tæt dyst, vi har på banen ved siden af en mixed double, hvor der er matchbold til Amalie Kusk og Kramer. Ja, det er rigtigt. Hvis man kunne høre det i baggrunden, og der lige blev råbt ekstra højt. Vi har tre matchbolde lige nu. Tavn over. 8-6. Ja. Christian Kramer, som allerede har spillet sig videre fra sin første runde herredouble, også en noget af en runde, han stod i der mod Andreas Søndergaard og Toft. Ja, og Amelie Kusk, som vi får at se lige om lidt, for hun står faktisk til at skulle spille på CV-banen her efter Philip og Mads. Men må ikke hun lige skal ud og have en velfortjent pause, hvis de får den her lukket? Åh, det synes jeg er fair. En af de spillere, som virkelig kan skrave mange bolde over. Virkelig kan give modstanderne fornemmelse af, at de har vundet duellen. Og så kommer den over alligevel. Serven over. Og så kom jubelbrølet ved siden af. 7. Blev til en sejr i 2 sæt. Til Christian Kramer og Amalie Kusk. Flot sejr. Ophold i den her kamp også. Philip Klint foran 11-7. Ja, der har vi Højbjergs sportschef Michael Kjeldsen ind og coach Mads Juhl Møller, ligesom han også gjorde tidligere i dag. Koldings træner Sten hedder han, der er inde ved Philip. Ja, som sagt, Philip spiller i Kolding badmintonklub. Bane 1, og stammer faktisk fra Lunderskov. Ligger lige lidt uden for Kolding. Du har selv spillet i Kolding? Oha, jeg har spillet i Kolding, da jeg var helt ung, før jeg flyttede til Ertøv. Ja, jeg har spillet i Brandedam. Ligger også lidt uden for Kolding. Ja, længere der rakte min badmintonkarriere ikke end Brandedam. Den stoppede der? Ja. Men så må du vel også have stoppet med et hav af klubmesterskaber. Ja. Yeah. Der er så mange, at vi ikke engang behøver at komme ind på det. Ja, det tænkte jeg nok. Ja, det er et flot slag. Flot slag, Philip. 12-7. Virker meget afslappet sin skudafvikling, Philip. Ja, altså, Philip er ikke en spiller, hvor man meget hurtigt siger, jamen, han har et power smash, eller han har vanvittige maskeringer. Sådan. Han er meget all around, og det er ikke for at negligere hans niveau, men han går lidt under radaren, spiller taktisk rigtig flot, og så får han imponerende mange bolde over nettet. Og man må ikke undervurdere, og heller ikke på det niveau her, man må ikke undervurdere værdien i at blive ved med at spille bolden over nettet.
Og her ser vi, altså selvom vi ikke har set vanvittige slag og vilde hopsmash og så videre, jamen nu fører han 14-7. 14-7! Flot. Helt roligt glider af på alle de her hårde tryk fra mellemdistancen, der kommer fra Mathieu Møller. Får et løft, straffer det, prompte ned ad linjen, 10 cm fra linjen. Virkelig flot. Der møder Frederik Lund fra Han virker bare bange for at gentage mig selv. Han virker meget rolig på banen. Ikke den der super eksplosiv, eller som du siger, den der stenhårde smash, der kommer ned. Ja, en klog spiller. Det er virkelig, altså, det er virkelig den følelse, og også den følelse, de andre modstandere, de kan stå med dernede. Her ser vi, men han har ikke spillet hårdt ind i maven på et eneste tidspunkt. Den kommer nu her. Der er så meget overvejelse i hans spil, at I igen vælger at bruge ordet nulstillet. Altså, Mathieu Møller bliver nulstillet af, at der kommer så mange forskellige variationer. Og i det sekund, han er ved at finde ud af, hvad sker der, jamen så er Philip i gang med noget nyt. Så hjælper det selvfølgelig heller ikke at lave uprovokerede fejl. Nej, der skal en disciplin til nu, hvis det kan selvfølgelig være, at han har smidt det lidt. Som jeg sagde før i dag, det eneste rigtige at gøre lige nu, det er at vælge for Mathieu Møller en helt anden taktik. Prøv den af i 2-3-4 dueller. Udnytte, at han har gratis dueller lige nu her, for at finde ud af, hvad virker. Og det er en tendens, jeg desværre ser alt for ofte, at i det sekund, man smider et sæt, så smider man også alle taktiske overvejelser. Og så skal man starte en ny taktik fra scratch i næste sæt. Og altså, det er også en opfordring til alle dem, der sidder og lytter med derude. Jamen, brug nu de her gratis bolde, han har, til at finde ud af, hvad virker. Hvad kan jeg få ud i min catcher? Serven over. 10. 19. Ja, nu har Mathieu Møller fået en clear med i begge dueller, vi lige har set. Dem har Philip hængt på. Så skal det registreres, og det skal tages med til starten af næste sæt. Ja, et par lette fejl. 12. 19. Serven over. 20. Sætbold. Så er der 12. Altså 8 sætbolde. Philip Klint. Et overbevisende første sæt. Serven over. Så meget godt slået.
13, 20. Ja, han får pyntet lidt på det. Ja. Mads Juel Møller. Det der lige før måske lignede en lille... Nej, vi kaldte det øretæve, men i hvert fald en ret stor sætsejr, så hvor han arbejdede sig lidt tættere på, og måske, som du siger, Christoffer, begynder at arbejde lidt og finde nogle løsninger, hvad der kan virke med henblik på næste sæt. Og det vi også ser, det er, at Philip, altså... går lidt ned i tempo også, og spiller ikke med den samme skarphed. Måske også fordi Philip ved, at det her sæt har han vundet. Og lad os sige, at han vinder sættet alligevel. Det gør han højst sandsynligt. Jamen det eneste Philip har gjort nu, det er at sætte Mads Juel Møller i gang med andet sæt. Med meget større tro på, at han sagtens kan være med. Der er kæmpe værdi i at sende Mads ind i andet sæt og tænke, hvad gør jeg? Hvad gør jeg her? Og den følelse er fuldstændig væk. Og hvis der er noget, vi har set i dag, så er det, at man i hvert fald ikke skal give Mads Juel Møller en chance for at komme tilbage. Det beviste han i sin første runde kamp. Ja, det er lækkert slået. Ja. Så er det altså 20-17. 17-20. Vil du skifte? Dejlig afslappet slået. 18-20. Og afværer den 6. sætbold. Spil med bold. Så bliver der snak om, at vi skal have det byttet. Og så skal Philip du afslappe bolden have en ny bold. Og spørge, når du gør det der. Mads vil ikke skifte. Det er måske også noget af det her, den mentale Philip, der lige opsøger at kunne få en gratis pause. Spil. Lidt ekstra betænkningstid inden næste bold. Nu ved han godt, du begynder det at knibe lidt. Okay. En lidt holdt svipsav, som 20. Philip går på. Frikker han rundt. Vi vil gerne have ham. Vi kan jo tager sig lidt til... Ja, jeg prøver også lige at spejde efter, hvor det er, okay? Han... ja, gå lige op og vise ham, hvor det er. Prøver i hvert fald at ryste et eller andet af i det, der ligner højre. Den højre fod eller ankel. Ja. Altså, jeg bliver nødt til at sige, hvis Mads han får det sæt her, så er han den ultimative MVP i forhold til underholdningsværdi. Altså, det hold da fast. Det er i hvert fald helt genialt, at vi får fornøjelsen af ham. Og så sidder jeg og han leverer spænding. Ja, der er altså spænding. Der er noget for pengene her. Og så har jeg jo en 8-9 gange sagt, at sættet det var færdigt. Tror du, Philip han går rundt og tænker lige nu? Jeg ved ikke, om han vil spille en lang duel, eller hvad... Hold da fast. Han virker lidt rystet nu. Spørgsmålet er, om det var fra duellen før, om han stadig er lidt nervøs for sin højre fod, eller om... Eller en kombination. Hvad er det, der sker her? Det er en helt vanvittig... Point i træk har Mads Juel Møller taget nu, og pludselig er det altså ham, der har sætbold. Der er virkelig kommet hul på byen for Mads Juel Møller. Et eller andet, en kombination af, at han spiller meget mere frit, og Philip står helt op i banen. Og den er ude. Søren over. 21-21. Det der lignede et sæt, der var over and out. Der er altså virkelig meget spænding nu.
Han hænger meget på bolden, Philip. Prøver, altså, får ikke rigtig rykket i benene. Nu satser han. Det er meget utålmodigt for Philip. Nu skal han holde disciplinen, Mads, hvis han vil igennem her. Philip spiller meget højt anlagt. Kommer der lidt mere tålmodighed her. Fik han den clear med, han også havde for en 8-9 bolde siden. Jens satser lidt. Og endnu en sætbold. 22-21. Og jeg må indrømme, jeg kan ikke helt finde ud af, om Philip har ondt, eller han mentalt er fuldstændig sat til vægs af, at Mads Juhl Møller pludselig er tilbage i sættet. Ja, det er noget af comeback, han har leveret. Og så sæver han den der ned. 22-22. Ja, ja. Masser af spænding. Jamen, det er en fornøjelse. Ja, altså. Det må du gerne. Det må også betyde virkelig meget mentalt, hvem der ligesom får taget det her sæt. Om det er Philip, der får det lukket efter at have spillet en stor føring, eller Mads Juhl, der kommer tilbage efter et stort comeback. Helt vildt. Altså, det er alt afgørende. Åh, den lange løbetur, den har han fået nogle gange. Ja, der er langt op. Røber han godt til nettet, så skal der altså... Ja, den har altså siddet der det meste af sættet, men den sidder altså midt i nettet, den der, og Philip Klint. Og endnu en sætbold til Mads Juhl Møller. Jeg tror, Philip er træt. Med frygt for at sætte hovedet på blokken, og jeg synes, han ser træt ud. Så bliver de kampe, han har været igennem tidligere, der kan mærkes nu. Det er jo nervøs for at sige, altså. Simpelthen har spillet for meget, og især hvis man både spiller herre single og herre double. Altså, det er brønhårdt. Han satte sig virkelig. Svært ved at se, hvordan Philip kom tilbage, hvis det virkelig er træthed, han kæmper med nu. Og han ikke vinder første. Ja, tre sæt. Det bliver nærmest det uoverskuelige bjerg, og bestigen er meget ved, der ligger en kamp mere i dag. Og den slår han altså ud, og Mads Juhl Møller tager første sæt, 24-22, efter en uprovokeret fejl af Philip Klint. Et kæmpe comeback her, og nu ser det altså godt nok svært ud, Philip Klint, og han skal virkelig grave dybt for at hive kræfter frem til at kunne komme tilbage i den her kamp. Ej, det er jo helt, altså, med den underholdningsværdi, vi har lige nu, der kan det godt undre mig, at der ikke sidder 500 tilskuere og kigger, fordi det her, det er fantastisk at se på. Jeg er virkelig spændt på, hvordan Philip, han takler det her. Det må virkelig være svært at sluge den der på Philip. Altså, hvis det virkelig er træthed, eller han har fået ondt i sin fod af det lille styrt, han lavede dernede, så bliver han nødt til at spille højere anlagt. Så nytter det ikke noget, at han kører rundt i det samme tempo. For så kommer der simpelthen for mange bolde over nettet, og så bliver det for hårdt. Og det kan godt være, at det er hans go-to-taktik normalt, og han normalt kan holde til det. Jeg sidder i hvert fald med fornemmelsen, at det er Mads Juhl Møller, der har det fysiske overskud, hvis duellerne bliver lange. Helt klart. Altså, jo, han trak lige lidt, men det vil de fleste gøre. Altså, det værste, der kan ske for Højbjerglejren lige nu, bane 1, det er, 20 sekunder. Bane at Mads går ind på banen. Sekunder. Der bliver spillet en smule uortodox, og det vælter ind med ubrugede fejl. Sten. Så får Philip troen på det. Så får han nogle nemme point, han ikke skal arbejde for.
På banen, drenge. Mads. Det skal gå virkelig stærkt. Anden sæt. Er 0. Ja, han tager så god tid, Mads Hjulmøller. Ja, jeg tror da ikke, det var mange sekunder fra, at han skulle have haft et gult kort. Men han slipper, og vi har fået andet sæt sat i gang. Et, nul. Serven over. A, et. Ah, det er en rigtig god returnering. 2, 1. Ja. Serven over. Ja, der får han så at slå sig godt igennem. Det er vel også utrolig vigtigt for Philip at holde fast nu her. Jeg sad i hvert fald lige før og tænkte på Mads Hjul foran 3-1. Der skal ikke gå meget galt, før det ligesom begynder at tippe, og man bliver knækket. Så det er vel meget vigtigt at hænge på her i starten af sættet, så man ikke får endnu en nedtur efter den måde, som første sæt bliver afsluttet på. Ja, det er rigtigt. Altså, han skal ind, og det er nu. Altså, der er ikke tid til, at han lige fyre tre hurtigt uprovokeret af, og altså, han skal virkelig med nu. Ja, og Mads, han spiller flot, og han spiller disciplineret med stor tålmodighed. Og så kan det godt være, at Philip stadig får pointen. Men hvis han bliver ved, så er det også en investering til senere i sættet. Altså, at Philip, han skal arbejde benhårdt i alle dueller. Og til lækker slået. Ja, og vi møde Maske Stoppersen, Gentofte. Dommer, Michael Glatsdam, servedommer Poul Bøgebjerg. Fem, fire. Noget af en svipser. Hold da fast. Dem skal der ikke være flere af for Mads Møller. Det er hårdt arbejde nu. Så har han måske muligheden for at knække ham. Og det der skal ikke ske. 4. Ja, et par lette fejl fra
fra begge spillere. Du tørrer med din trøje. Her vil Philip rigtig gerne ud og få lov til at bruge sit håndklæde. Det fik han ikke lov til. Det er fordi dommeren, altså måske har opsnuset lidt af det samme, som vi sidder og siger, men er han træt? Prøver at skabe nogle pauser, som egentlig ikke findes. Så bliver der spillet stor bane. Det gør ondt på Philip. Ja, der satser han. Han går langt ud. Og det er jo tydeligt, at han virkelig bare gerne vil have duellen afsluttet her. Han synes ikke, det var sjovt at løbe så længere. Virkelig, altså... Hvis det, vi kan se i ansigtsudtryk og spillestil lige nu, er korrekt, så holder han ikke på den her måde hele vejen igennem. Så bliver han nødt til at finde nogle smutveje. Igen ser vi her. Er det en smutvej, eller er det ikke en smutvej? Men der skal ske noget nu, fordi hvis der bliver kørt rundt i gryden alt for meget, så vinder han ikke to sæt mere. Down over. 7. 8. Jeg synes, at Mathieu Møller har den helt rigtige taktik med god disciplin og tålmodighed. Men igen synes jeg, at det går for langsomt. Det er synd, for jeg ved, at han kan spille meget hurtigere end det, vi ser. Og det er selvfølgelig altså, en beregning, der siger, at man kan holde bolden inden for banen lige så meget med højt tempo, som med et roligere tempo, som han kører nu. Hvis ikke han kan det, så skal han selvfølgelig lade være. Men det tror jeg godt, han kan. Jeg tror godt, han kan spille hurtigere og stadig spille med samme sikkerhed. Ja, vi så tidligere i dag, at når der virkelig skal skrues op, så kan han altså sagtens, Mads Julemøller. Det kan han nemlig. Og det virker altså lidt til, at han måske nyder de her lange dueller og får måske får bygget det op. Ja. 9. Ja. Og jeg tror også, det holder længden. Altså hvis det er sådan her, det ser ud, resten af sættet, så tror jeg, Mads vinder det. Pov. Det er i hvert fald nogle gode investeringspoint, hvis man kan sige det på den måde. For selvom det ikke er mange point. Nu er det kun en enkelt point, der adskiller dem. Men det kan måske give noget på den lange bane senere i sættet. Ja, og lad os... Og eventuelt tredje sæt. Og eventuelt tredje sæt. Altså, der er virkelig lang vej mentalt for Philip lige nu. Sound over. A. 9. Så blev det 10-9 til Philip. Ja. Det er en spændende taktisk kamp, vi ligesom får at se nu. Og en mental kamp. At finde ud af, hvem er det, der ligesom kommer ud med det her overtag. Nu har vi snakket meget om Masses taktik, og det ser lidt skidt ud for Philip, i og med, at han tabte det her til det første sæt. Men det er også en kamp, der ligger på vippen på den måde, at jamen, hvis Philip lige pludselig får det medvind, og Mads Juhl, han begynder at lave nogle lette, uprovokerede fejl, jamen, så kan det jo opveje mentalt, fordi måske
manglende fysiske kræfter, hvis det er, han er træt, som det godt kunne se sådan lidt ud. Helt præcis. Ophold. Altså nu sidder jeg lidt og tæller over på mit, på mit papir herovre, og halvdelen af Philips point er kommet på en decideret uprovokeret fejl fra Mads Juhl Møller. Og lad os sige, at han bare får spillet med lidt bedre kvalitet, så kommer det her sæt til at ændre sig fuldstændig. Eller han skruer en smule op i tempo, så det ender med, at det er Philip, der laver fejlen før Mads. Bane 1, vi må også sige, at lige nu spiller 20 Philip med flot kvalitet. Sten. Hvis det er korrekt, at han er så træt, som vi går ud fra. Og Mads, du har lige noget på kassen her. Han hænger på boldene på forbanen, og der er ikke det helt samme andet trit. Der er ikke det samme temposkift. 11-10. Men alligevel formår han at spille med en rigtig fin kvalitet. Ja, der følger han, godt op på sit smash og får lukket op i nettet. Det var en af de ting, han også gjorde mod Vitoriani. Han begyndte at følge op. Altså, han har det her virkelig gode angreb. Men når vi rammer et højt niveau, så er et slag, et angreb ikke nok. Der bliver man nødt til at sætte dem sammen og sige, jamen det her angreb skal følges op på nettet. Måske skal jeg endda følge op endnu en gang, før jeg trækker tempoet ud igen. Serven over. 11-12. Ja, endnu en streg satte du derovre. Ja, nu er jeg på 6 uprovokerede fejl. Og selvfølgelig kigger jeg på, er han ude af balance, er han blevet rigtig presset. Men de 6 streger, jeg har sat på mit papir, er point, som jeg ved, med Mads' niveau, der burde han ikke lave den fejl. Ja, flot lagt. 14-11. Men det virker til, at han søger nettet meget mere i den her kamp, end han gjorde mod Vitoriani. Helt klart. Han har en helt anden tro på, at han sagtens skal holde net. Og han bliver heller ikke straffet. Ja, igen flot her. Puha, var der lang vej for Philip lige nu. Er det ikke godt, at sådan en, der lige kan mærkes i baglåret eller i ballen? Aflever bolden og spiller badminton. Og her får Philip at vide, at han skal, citat, aflevere bolden og spille badminton. Og man er træt af de pauser, der bliver taget derovre. Ja, vi ser også, at når Philip ligesom spillede bolden ned bag Mads Juhl, så vil han meget gerne tage et skridt frem og ligesom prøve at fange Mads Juhl lige at lave et kort slag til nettet. Fantastisk hold igen her. Ja, alt tæller. Ja. 18-11. Ramme. Begynder at ligne en kvartfinale til Mads Juhl Møller. 19-11. Ja. Så skal vi have et Mads Juhl Møllersk comeback af Philip her i andet sæt, hvis det er. Ja, men så ved jeg snart ikke. Altså, så kan vi godt fjerne det der ekspertbadge, der er på mig, hvis det sker. Fordi så har jeg da overhovedet ikke styr på det. Det får vi jo se nu. 20-11. Det var 20-12 i
første sæt i omvendt favør. 9 matchbolde. Ja, men jeg håber det. Altså, det kunne jo være fedt, men med den attitude og hvordan det har udviklet sig, så er Philip simpelthen for træt. Og jeg er ked af, hvis det er fordi, at han har spillet... Og han slår han altså langt ud. Nu skulle jeg afbryde dig, Christoffer. Ja, det bliver afgjort her. 24-22, 21-11. Vinder Mads Juhl Møller over Philip Klint.